Jeg er Karoline. Jeg er Silja. Og det her er Kausi. Ja. Som I kan se, har vi et mellemrum her, og det er fordi, vi har en gæst med. Kasper, Siljes lille søster. Ja. Og vi skal prøve sådan en challenge på ham, og han ved ikke, hvad det går ud på. Jeg vil tage salt. Vi tager salt på hans arm her. I kan se her. Ja, Der. hans arm. Ja. Og så putter vi det bare på hans Hvorfor sidder den så godt fast? Det er meget godt. Man skal hive det op. Jeg kan godt. Okay, jeg tager salt. Det er mig, der tager. Er du klar? Ja. Ja, for der må ikke komme krummer. Ikke så meget. Lidt mere. Okay, sådan der kan ikke være mere på. Jeg ved ikke, hvad er det, der sker? Det er Siljes idé, Kasper. Okay, det er fint. Det er salt. Nej. Er det ikke? Okay. Må vi filme? Mor. Her.